Nu kan jeg godt køre fra. Nej. Der går. Kasper, sidder du ikke meget højt, når det er mountainbike, ude at køre? Ja, Bare roligt, jeg skal nok sætte den ind og holde. Kan du godt se, at jeg sidder meget lavt i forhold til? Godt, jeg var også på, at Lasse nok var langsom. Jeg var bare også på, at du nok var langsom. Og Lasse, du skal køre foran mig i dag. Fordi der er nok stor chance, at du styrer dig. Det bliver toeren. Nej, jeg skal faktisk fiske. Jeg synes, min gear hopper lidt. Det er ikke ordentligt rigtigt det der. Ja, den hopper bare lidt i gearne. Nå. Øj, det er varmt, mand. Hvor fanden gør den det? Ej. Men jeg har da stået på snotten endnu.
Og jeg skal huske at trække vejret. Du er også med? Ja. Kommer biler. Men det er sindssygt, at jeg godt kan mærke forskel i forhold til de gamle dæk. Wow. Skal vi den vej? Ja. Jeg må bare bringe det hen. Til venstre, eller hvad? Der er fisk dernede. Wow. Jeg skal lade og kigge efter dig. Hvad er det, vi fik det der med? Hvad? Jeg tror, jeg fik det halvt med. Tørre? Ja, de andre der. Nå, jeg fulgte bare efter jer. Wow! Jeg kom igennem over venstre side. Ej, de er ikke så store i dag, Tobi. Nej, de tager jo så en halv meter vand i. Ja, det er hårdt efter man har drukket, ikke? Jo, det er det. Så skal du prøve det uden kondi.
Det var lige før. Wow. Min sadel sidder ikke ordentligt fast. 2 sekunder. Ellers er det bare fordi vi ikke har cyklet herover. Ja, men det kunne faktisk også godt se ud sådan. Det der skilt, det var også nymalet jo, ikke? Ja. Nej, en kondi, mand. Den jeg ikke har. Lige før jeg godt kan drikke det. Sukkeret er bare ikke godt. Ja. Hvad? Yes. Yes. Kør ikke imod. Kør I ikke forkert retning? Nej. Nå. Men der var en rød streg den modsatte vej nemlig dernede. Ja, den bil kommer bagvejs fra det. Okay. Er klar? Ja. Det bliver vildt. Ja. Kom den nat, Ole. Wow. Er glad det? Ja. Mit fod. Ja.
Vandhund. Nej, det var travruden. Og jeg trækker op der. Jeg tror vand. Det kan også være plads til. Nå, skal vi tage mere, tror du? Hvad siger du? Skal vi tage mere? En lille tår. Du må da, kan du holde det ud af en stor lark, mand? Jeg har også varmt. Nu sker der, mand. Du har fået den af. Jo. Jeg har bare ikke udlægget min her. Jeg undrer mig, jeg har hul nummer. Jeg kører med den her Nike, den er endnu tyndere. Jamen, jeg styrter. Ja. Jeg har styrtet en gang allerede. Det er underarmer, den skal jo bruges. Du gør det også. Hvis den går i stykker over det, så er den ikke penge værd. Den er ikke lavet til mountainbike-turen og styrter. Kan de altså godt. Jeg har selv sådan en der lige med til. Jo, men den er jo lavet til styrketræning. Men er det kulgear, det der? Ja, tror jeg. Ja, så er det også sindssygt værd at køre med sådan en. Nej, så er det omvendt. Den er brændt til varme. Nej, for min der er til Men det er langærmet. Ja, min den er til varme. Har du langærmet ind under det der? Ja. Det er sindssygt. Ja, de der bakker der mister jeg fuldstændig pusten. Ja, det er ligesom Chelsea. Jamen, der gør jeg også. Men jeg har aldrig påstået, at jeg var god til bakker. Nej. Jeg tror, det er også en af grundene i hvert fald. Det er fordi, jeg glemmer at trække vejret imens. Ja, det er ikke så smart. Nej, jeg får holdt for meget vejret. Men hvis du er bevidst om det, så kan du også gøre noget ved det. Jamen, det er bare svært samtidig med at koncentrere sig. Jeg ved godt, man kan godt. Det er træning. Men det er træning, ja. Lasse, skal vi se, om vi kan ringe til Emma, så om dagen han kan få lidt træning? Motorik? Emmy? God træning. Jeg tror, Emmy? Ej, du har trods alt gået til lidt dans. Emmy, vi har en voksenlærer. Nej, Lasse har gået til motorik. Emmy? Nå, det er talemotorik. Nej, det gik vi også til, men det var sådan han. Ikke at have vekslet med motorlærer. Det var noget, Kasper han tog senere hen. Blinker den stadigvæk? Ja. Jamen, så betyder det kør. Vi kan ikke bruge alt den værdifulde optagelsespause. Jo, det kommer meget på, hvad for meget snusk I snakker om. Det kan godt være, det er hårdt, men det er stadig dejligt. Jeg har bare rystet bollerne ned, hvis de ikke er faldet ned. Hvad? Det så jeg ikke. Glasgård der? Nej, dem der? Ja. Nå, jeg troede du mente det hen. Og de er store. Lasse, der kommer cyklen. Ja. Der er også derovre Kasper holder. Ja, pas på. Jeg trækker altså lige over her. Jeg skal ikke cykle i de glasgård. Lasse.
Jeg skal ikke noget med de glasskår. Nej, jeg synes også, det er. Det er noget psykedelisk glas for det. Ja. Folk har da helt sikkert gjort noget vildt. Måske, det er ikke sikkert. Men det kan også bare være nogen, der har ramt hinanden. Kørt galt. Fordi det er jo et bakke, der lige har været, ikke? Det er sjovt, du vælger den vej. Det er ikke spor sjov, hva'? Haha. Wow. Au, wow. Jeg skal ikke dernede i. Pis. Ikke helt. Pis, helt glat. Det er altså ikke, når man først går i stå derude, så kan man ikke bare sætte i gang. Ja, men jeg klarede det altså lige, ikke? Men så blokerede forhjulet, og så blev jeg nødt til at sætte foden ned. Men jeg fortsatte fremad, så jeg blev nødt til at sætte foden længere fremad, og det lige ned i mudderet. Ja. Det ved jeg ikke, om jeg så. Wow, fuck, der var et træ. Og jeg har en gren der. Pik og patter. Ja. Der er nogle af lige der spurgte, at der stod sådan lidt vand, men man ikke vidste, at man skulle køre igennem, eller hvad man gjorde. Der hvor der er tørt, der hvor der er fugtigt nu, der stod der meget vand, og der hvor der... Det er hårdt at trække op bakker. Det er derfor vi andre kører. Ja. Det er det. Det var nemmere. Ja. Det er meget hårdt. Ej, jeg får mudder i hovedet, mand. Fy foran, det smider og smager godt. Pis, ej.
Der kører den der. Det er også, ja.